Hallo. Hej. Hvorfor er den så dårlig? Bare. Okay, vi skal lave smoothies, Nej. og det går garanteret ikke så godt. Og jeg har is i hele fingrene, så jeg tør ikke den her fantastiske nederdel. Yummy. Nej, vi tager jordbærne. Ja, Jordbærne. Og hælder dem ned i. Ned i blenderen. Og Hvis du ikke kunne se jordbærne, så indeholder de kun jordbær, men også banan og hindbær og ja, det. Og så putter man lidt mælk i. vi putter ikke mælk i. Du putter ikke mælk i så. Ja. Og når vi er færdige med smoothien, så er det en god idé at tilsætte noget hvid chokolade og nogle Eller nogle M&M's. smarts. Ja, eller nogle M&M's. smarts og så M&M's. Ja. Og så skal du have Og hvid husk- vaniljeis i. Vi er professionelle, så pas på. Vaniljeis. Ja. Så putter du lidt vaniljeis i. Det har mange på det. Det skærer du så efter smag og behag ned i blenderen og så det var vores første optagelse, så godt at det er lidt mærkeligt. Jeg håber, I kan lide den. Jeg synes, det er også lidt... Nej. Nej. Det der mærkeligt. Det skal jeg. Det går helt fint, det her. Det er fuldkommen efter planen. Det er jo på smoothie. Som jeg sagde, det er en god idé at tilsætte nogle marshmallows. Nej. Og noget hvid chokolade. Og den første, der ser den her video og sms'er til os, kan vinde de her solsikkefrø. Og efter optagelsen, så skriv lige det. Ja. I skriv det ned i comments og det der. Ja, og og der er 2, der kan vinde, så det er de 2 første, der ser vores video. De kan sms'e til Pernilles mobil. Pernille, vil du lige komme og fortælle dem dit telefonnummer? Kommer du, Pernille? 5-3 3-7 8-4 6-4. Ja, og det er altså nogle helt fantastiske solsikkefrø, I kan vinde. Meget god idé. Som vi fik af denne min. Ja. Men nu er tiden til, at vi skal smage. Og det er jo spændende at se, hvordan det smager. Ja, vi skal huske, at vi skal gemme vores ræse. Okay. Og hvis I gerne vil se blenderen. Ja. Du må gerne smage først. Det smager meget rødt. Tak. Det smager virkelig godt. Det er virkelig noget, jeg vil anbefale jer. Ja, okay. Ses. Vi